Der har vi sugefilter, og så har vi en vakuumkontakt. Og den slår til, hvis der er for meget vakuum. Fordi så ved du, at dit filter det er stoppet. Så er 2 pumper, en på 15 kubikcentimeter og en på 10 kubikcentimeter. Og det er jo displacement. Deplacement. Og så har vi en trykfilter på 15 ny. Og der har vi en trykventil, hvis nu filteret stopper, så kan du se det oppe i dragtøjet. Så kan vi op i vores ret der. Den hedder et eller andet sejt. Jeg kan ikke huske noget. Nå. Ja, så har vi vores chokventiler. Det er hvis du kører ind i en kantstil eller et eller andet, så aktiverer det lige, fordi ellers får du for meget tryk i systemet. Og her der har du hele tiden 21 bar, indtil du kan dreje, så har du med den der den er stille til. Og den virker både som pumpe og motor, fordi du skal have lidt pumpe i det, hvis du skal dreje, når den ikke er startet. Jo. Så kan være, der har vi 21 bar i systemet, fordi det er der bare. Så har vi vores ventiler. Der har vi første, anden, tredje og fjerde hovedgear. Og så har vi bak og frem. Og første og anden powershift gear, der er 2 ventiler. Og der er 4 powershift gear, fordi de kan begge veje. Så har vi hernede, der har vi vores temperaturmåler. Så ved hvor varmt vores liggeolie er. Vores kølersystem, den deler ud alt efter hvor varmt det er. Så åbner den mere og mere ud til køleren, jo varmere det bliver. Fordi dit olie det må ikke blive over 60 grader, så bliver det dårligt. Så har vi vores madsystem, der har vi ud til noget gearkasse, noget bagtøj, noget P2 og noget. Hvor vi har 5 bar. Ja, der har vi 5 bar i systemet. Du tror nok, der er 3, fordi der står 3 der, men der er drøvling på, så det er 5 bar. Og deroppe, der har vi sådan en til bremsen, der ligger oven på bremsen, og der er hullet mindre, det kommer ind af, end det er det kommer ud af. Fordi at man ikke skal have tryk derinde, så kan man ikke bremse. Der har vi smertelse til bremsen.